Welcome to MangoA YouTube channel. I dag spiller vi Murder Mystery med min lillebror. Kan du sige hej, Simon? Ja. Jeg ved ikke, om I kan høre ham, men I kan da i hvert fald høre mig, så. Ja. Hur. Ej, Simon. Ja. Jeg tror ikke, I kan høre ham derude. Men vi spiller så Murder Mystery igen. Men det er igen det fake. Så, ja. Nej. Ja, jeg gjorde det i hvert fald i går, så. Jeg blev innocent. Nej, fordi jeg er ikke helt tryg, hvis du er. Og Dina, hun er... nej. Ja, jeg ved, hvem er. Det er en hvid pige. Hun er efter mig. Simon! Jeg er ovenpå, by the way. Simon, hun kommer. Simon, hun kommer. Hun er dernede. Hun må være der. Hun var efter mig. Hun kommer op! Fik du hende? Wow, hendes kniv er sygt flot. Jeg vil gerne have den. Men jeg har den. Så næsten... Jeg ved ikke, hvad for en side den er. Ja. Jeg vil have det her. Det er mit loadout. Vent. Jeg har købt dobbeltkniv. Jeg har dobbeltkniv. Hvad sker der, hvis man kan... Hvad nu, hvis man kan få... Hvad sker der, hvis... Innocent. Hvad sker der, hvis man kan få dobbelt gun? Hvorfor? Det er sygt dumt. Fordi hvis morderen kommer... ja, så finder hun dig sygt hurtigt. Morderen! Hun er efter mig! Jeg siger bare help. Jeg tror hun kommer. Det er sådan en hvid pige. Nej, det er ikke hende. Det er mig, der sagde flamingoen. Det er hende! Hun kan gøre sig usynlig. Hun kastede kniven lige ved siden af mig. Ej. Nej. Så kom hun lige, da vi var gået ind. Nej. Hvad var det for en kniv, hun overhovedet havde? Sygt sej kniv. Tror jeg har den samme. Men hvad? Hvorfor? Jeg så
Jeg så seriøst ikke, hvad jeg var. Ja, skal jeg se. Nå, jeg bliver innocent. Så, ja. Ved jeg ikke. Ja, der er en anden, der ligger... Jeg ved, hvem det er. Det er en eller anden McDonald's medarbejder. Hun har 2 bats. Hun går efter mig. Fordi... Nej! Seriøst, jeg var spugt. Mango Wave. Hvordan vil du da gøre det? Kemals. Nå. Nå, fedt for dig. Nej. Wow, jeg hoppede seriøst højt. Så gør jeg bare på nogle andre. Simon, jeg kunne komme seriøst herop. Uden at bruge den der, jeg hoppede bare. På Sonic. Så smartere end vand. Jeg blev innocent. Du bliver sheriff, og jeg bliver hele tiden innocent. Ja, men det er faktisk en lille smule dumt. Ja, kan du ikke gå ud? Se. Boing. Nej, men jeg ved, hvem det er. En hvid pige. Hun er usynlig. Jeg tror bare, jeg blev innocent. Eller, det gjorde jeg. Jeg ved det ikke. Hvad nu? Er du klar? Hvor er du? Jeg ved, hvem der er morder. En pige? Jeg kunne høre en anden, der blev nakket med en pistol.
aner ikke, hvorhen du er. Nå, er det dig? Hop! Nej. Ja, hvorhen er bilen? Jeg har ikke spillet det her særlig meget. Morderen seriøst, den går bare rundt. Så står kun... Okay, nu tager hun hendes kniv frem. Nå. Ja, hun er der! Sim. Du skudte mig. Jeg gik ind foran. Det er jo morder. Jo. Nej. Nej, gå. Gå væk med dig. Det er dig. Det er dig, der dræbte en. Jo. Okay. Jeg kan bare høre folk dø. Jeg kommer altså til at kunne se, at det er dig. Du kommer ud. Nej. Nej, fordi jeg var langt væk fra dig. Vil du vide, hvordan man kaster kniven? Trykker på E. Hvad er det der? Innocent. Ja, vi skal være 3. Hvis den ene dræber den anden, så ved vi. Der er en fjerde derovre. Der er en person derovre, og det er hende, det er hende, det er hende. Det er hende, det er hende. Nej, det er hende! Jeg sagde jo, det var hende. Det er... Jamen, du er død. Simon. Du må ikke sige det. Nej, det kommer til at tage nogle timer. Hvad for en? Mm. Wow. Jeg kan image alt. Yes, det er den, jeg godt gad. Ja. Eller næsten alt.